Når vi er sammen, så er vi gode. Havde vi nu været individuelt, så har der været en, der har været dårlig, og en, der har været god. Så. Touché. Jeg synes, at alle interviews, jeg nogensinde har set, i alle forskellige foretagender, at det her er det højeste niveau, der nogensinde er blevet leveret. Født i Lyngby. Født i Lyngby. Giver mig ikke noget som helst. Det er Hellerup, ikke? Jo. Ja. Nå, jeg skal bare lige være sikker. Ja, ja. Er Storefeldt Lyngby? Jeg aner ikke. Han har spillet i Lyngby. Jeg har haft ham som træner i Lyngby. Mm-hmm. Lige har haft ham som træner i Lyngby. Mm-hmm. Han er fra området i hvert fald, ikke? Det vil jeg gå ud fra. Jeg synes, vi skal sige Store i godt bud, og det kan jo så vise sig at være rigtigt, og så har vi jo gættet det efter første. Men vi ved det jo ikke. Nej, og der kan man jo snakke om en legende. Ja, det kan man. Ja, præcis. Jeg har lidt håbet på, at der bliver sagt Pisa der, ikke? Ja, jo. Nu siger jeg måske noget dumt. Mm. Er Per Frimann for Lyngby? Det Kan du... Ja. Hvor jeg vil hen? Jeg kan sagtens se, hvor du vil hen. Jeg synes bare, at de klubber, der lige blev nævnt, der er et eller andet, der ringer en klokke. Og så lidt tilbage til Lyngby-referencen der synes jeg også, han har et tillidsforhold der. Ja. Har han været i Estamil? Altså, hvis han har været det, så har jeg følt mig meget mere sikker i mit gæt. Skal vi gå videre? Ja, lad os gå videre. Jeg synes efterhånden, at Store Larsen begynder at... Laver han tre? Ja. Det er han ikke vores topscorer til EM92? Men laver han tre? Det er det gør man. Det var det, vi snakkede om en anden dag. Du skal ikke score så mange. Man skal ikke score så mange, for det skal man så nu åbenbart jo. Men, jamen, tre år så mange, det var også... de havde ikke lige så mange kampe, som vi har nu. Var det direkte i semi? Ja. Og han scorer i semi? Mhm. Ja. Ja, ja, jamen, jeg synes, vi kommer tilbage til Store. Ja. Altså, det synes jeg, vi gør. Og han slår mig som en spiller med stor skadeshistorik. Så 39 landskampe lyder heller ikke usandsynligt. Nej, det gør det ikke. Ja, altså jeg er tilbage. Jeg er klar tilbage på Store. Det er også. Klar tilbage på Store. Jeg har ikke nogen andre navne, som man, der lige... Igen. Igen. Den hopper direkte ned i den hat, som vi allerede... Mm. Det vi allerede har. Vi havde jo Store som træner. Mm. Hvad var det? Som førsteårs U19 eller sådan noget? Ja. Ja, super, super fyr. Og selvfølgelig kvæg hans karriere var der en eller anden respekt omkring det, han havde opnået. Og havde helt sikkert mange gode fifs og sådan. Igen. Fylder meget. Der er ikke et nyt navn, der popper op. Overhovedet ikke. Henrik Store Larsen. Nej, vi rammer den altså i respekt. Første hug. Altså, respekt. Det vil bare nødt til at sige. Hva? Det er så kæmpe. Ja. Har I haft nogen andre på... Nej, det her det er historisk. Ja, det vil jeg også sige der. Skaffer det jo sådan en legendestatus, eller?